Pæn goddag. Du taler med Jonas Jung inde fra et lille medie, der hedder FeedMeA. Undskyld forstyrrelsen. Javel. Hej. Skal du høre, jeg sidder lige og er i gang med at lave en anonym meningsmåling i forhold til, hvad folk stemmer. Og jeg håbede, det var okay lige at forstyrre dig et øjeblik. Ja. Hvis der var folketingsvalg i morgen, hvem vil du så stemme på? Så vil jeg stemme på Enhedslisten. Så vil du stemme på Enhedslisten? Ja. Okay. Altså, vi har altid stemt på Dansk Folkeparti, ja. Dansk Folkeparti. Ja. Kan du sige Enhedslistens vigtigste politiske forslag, som de har indgivet inden for de sidste 2 måneder? Du må godt svare nu. Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke? Nej. Jeg bliver bare nødt til at spørge så, altså, hvordan kan vi vide os sikre på det? Altså, er det ikke bare noget, at du siger? Hvordan du kan være sikker på det? Ja, det kan jo godt være, at du bare siger det. Nej, det er, vi har altid Dansk Folkeparti, og det har vi gjort i mange, mange år. Så det bliver det også gjort igen da. Kan du nævne mindst 10 af de nuværende siddende politikere fra Enhedslisten? Jeg ved, Henning Hyllested, han sætter. Og Henning Hyllested, ja. Pernille Skipper, og hvad her hun? Skipper, Johanna det var 3. Det var 3? Ja, nej, altså. Ja, 3. Nej, jeg kommer ikke op på 10 i hvert fald. Det gør jeg ikke. Okay, 3. Det er også bare grund til, at jeg lige stiller de her spørgsmål. Det er bare for lige at sikre mig, at når du siger, at du stemmer Enhedslisten, at du rent faktisk også gør det. Ikke? Ja. Hvis du nu skulle vælge imellem SF eller Socialdemokratiet, hvem vil du så vælge? Jeg ved det ikke. Okay. Men jeg tænker, hvis sådan bare på navnet så, hvad du synes, der lyder bedst. Nej, det bliver SF så. Det bliver SF, men det er noteret. Hvis du skulle vælge enten Venstre eller de konservative, hvem vil så få din stemme? Jeg tror, det bliver Venstre. Det vil så være Venstre. Ja, det tror jeg. Men det kan du godt se, det flugter jo ikke så godt med, at du stemmer på Enhedslisten. Nej. Skal jeg sætte, at du stemmer på SF så? Det er sådan i midten af de 2 ting. Ja, det kan du godt. På SF modtaget. Super. Jamen ved du hvad, det har jeg noteret her. Jeg vil ikke forstyrre dig længere så. Kan du have en god dag? Det er i orden. Det er godt. Tak for hjælpen. Ja. Hej. Hej.